Du har den fedeste blog i verden. Hej, vi står her i København og er klar på anden sæson af Oscar på. I dag, der skal vi snakke med folk om deres meninger om reality-tv. Hvad er jeres kendskab til reality-tv? Vi kender det vel godt. Jeg tror ikke, det er så godt for fremtiden. Altså, du kan ikke få sådan gode jobs og sådan noget, når de har set dig være sådan dumme i reality-programmerne. Hvad ved du om reality-tv? Den var svær, hva'? Begrænset mængder. Altså, hvad er din holdning til folk, der vælger simpelthen at deltage i programmer som Paradise Hotel og Big Brother og sådan nogle ting? Jeg synes, de skal have lov til det. Jeg har set nogle ganske få klip, og hver gang jeg ser det, så føles det, som om min IQ den falder, så jeg prøver at lade være. Det tror jeg, der er rigtig mange, der kan nikke genkende til. Hvad skulle I have for at have sex på tv? En milliard. En milliard. Nå, du tøvede lidt der. Jeg vil aldrig gøre det. Det vil jeg aldrig gøre. Hvad tror I, mor og far vil sige til det? Jeg tror ikke, de vil blive så glade, nej. Nej, jeg synes, det var lidt pinligt. En million eller sådan noget. En million kroner? Okay. Altså, det kommer an på, hvor grim hun er. Det tror jeg, det kommer til at være rigtig afhængigt af, hvem det var, jeg skulle have sex med. Hvis vi taler Amalie fra Paradise. Det ved jeg ikke, hvem er. Hvad er jeres holdning til reality-programmer som Paradise Hotel og Big Brother og sådan nogle ting? Det er okay. Jeg ser det ikke selv. Jeg synes, det spilder tid. Jeg synes, det er dumt. Det stinker. Det stinker simpelthen. Det må du meget gerne prøve at uddybe lidt. Jeg bryder mig virkelig ikke om det. Det er ikke sjovt. Det er udstilling, og det er ofte følelsesporno og fuldstændig latterligt. Det er sådan lidt dumt. Ja, det bliver også formindske ens jobmuligheder. Bare se en som dum, ligesom hende der Amalie, ikke? Reality-tv, er det noget, du ved, hvad er? Nej, det er ikke. Hvad er din mening om sådan nogle unge mennesker, der vælger at have sex på åben skærm, og jeg ved ikke hvad, foran på landsdækkende tv? Ja, det må det jo selv om, synes jeg. Ja. På en eller anden måde, ikke? Det er ikke lige mig alt den slags der, nej. Men havde det været lidt med sport, så havde jeg bedre kunne klare den. Så der mangler bare noget sport? Ja. Hvad nu, hvis I to fik tilbudt at få en helt vild masse penge for at have sex på åben skærm? Vil det så være noget, I kunne finde på at overveje? Men det tror jeg sgu ikke, nej. Er du sikker på det? Ja. Nej, den sidder lidt, og den er lidt svær at poppe op, ikke? Ja. Hvor meget skal du have for at knalde på international tv? Et kondom. Rihanna. Min dreng. Lige præcis. Det er bare boss. How much money to for do sex on? I don't want to do that. Hvor meget skulle I have for at have sex på national tv? Det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske. Nej. Hvad mener I om sådan nogle reality-typer, der rent faktisk ligger og knaller i en swimmingpool, og jeg ved ikke hvad? Tja, det ved jeg ikke det. Ja, vi har fundet ud af, at det er begrænset, hvor mange der har lyst til at have sex på landsdækkende tv. Hvor meget skulle du have for det? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet, og så ses vi i næste episode af Oscar på.